der er mange tomme butikker i en by. Skaber det så liv? Er det et sted, hvor man har lyst til at gå hen og sige, bare der sker noget, der vil jeg hen? Nej, vel? Det der med, hvordan kernen af en by, det her det er jo kernen af Hedehusene. Det er centrum af Hedehusene. Og hvis man så går rundt, hvis I tænker på en by et helt andet sted i Danmark, så vil med stor sandsynlighed, så vil I tænke på kernen, på centrum af den by. Det er meget tit det der med centrum af byen, det er det, der skaber identiteten af byen. Det vil sige, hvis nogle af butikkerne lukker, så kommer der færre herned. Hvis der kommer færre herned, kan det så være, at der er flere butikker, der lukker? Ja. Kan I se det, så bliver det værre og værre i virkeligheden. Det er det, man kalder en negativ spiral. Og det er jo det, som i virkeligheden er sket i mange byer i Danmark. Blandt andet fordi, at vi handler mere inde på nettet. Men vi har jo lyst til at have et Hedehusene, der fungerer. Vi har jo lyst til, at centrum af Hedehusene er en rigtig spændende by. Og det har vi altså snakket om, også voksne, i lang tid. Men vi har ikke rigtig kunne finde ud af, hvordan får vi vendt den udvikling. Hvad er det, vi skal gøre, for det bliver super spændende at være her i Hedehusene. Også inden at alle de der nye mennesker kommer, også inden alle de nye forretninger kommer. Hvad kan vi gøre for at gøre Hedehusene hovedgade super spændende og tage ned og besøge til hverdag og om lørdagen? Kan I forstå den opgave? Ja. Er den ikke meget nem at løse? Jo. Ja, det er da bare lige sådan en, hvorfor skal I bruge 2 uger på det? Fordi vi voksne har brugt flere år på det, og har ikke fundet en løsning. Men jeg tror, at nogle gange, så skal man have nogen til det, som har sådan et hoved, der ikke tænker for meget på samme måde. Ikke? Og vi voksne, vi tænker jo lidt på samme måde, fordi den måde, vi tænker på i dag, det var også den måde, vi tænkte på sidste år og forrige år. Men I kommer med lidt mere friske sind, så det kan godt være, at I kan komme med nogle rigtig gode idéer. Altså, man kan ikke kun få liv på grund af butikker, man kan også få liv for eksempel på grund af legepladser, så folk kommer ud og lege og sådan noget. Så kommer der flere mennesker ud, og så kan man få en masse for liv. Det er nemlig lige præcis. Det var meget, meget vigtigt, det der blev sagt her, fordi de skal prøve at se på, hvordan får vi skabt liv, også uden at det sker ved, at der kommer nye butikker. Fordi de nye butikker, de kommer først, når der kommer flere mennesker ned i hovedgaden, og når der kommer flere mennesker til at bo i Hedehusene. Det kan vi som kommune, og det kan I som 5. klasse på Charlotteskolen jo ikke få til at ske. Men det kan godt være, at vi kan komme i tanke om nogle ting, vi kan lave hernede. Det kan fx være legepladser, det kan også være alt muligt andet, som gør, at så har man andre grunde lyst til at komme herned. Vi kan få det til at blive mere spændende, så folk kommer til at komme ind i de butikker, som man ikke plejer at gå ind i. Ja, for eksempel hvis der står en Netto, og der står et andet supermarked, som det er slet ikke nogen går ind i, så kan vi få det til at blive mere spændende, så folk kan købe der og i Netto og andre steder. Hvad siger du? Men man kunne også gøre sådan, at der var nogle arbejdspladser, fordi der er mange, der flytter til de byer, de har arbejdet i. Ja, det er rigtigt. Nu er det jo svært sådan at få plads til at bygge rigtig mange arbejdspladser her. Vi er jo faktisk en kommune, som har lykkes med at få rigtig mange firmaer til at flytte hertil, så der kommer rigtig mange ekstra arbejdspladser. Faktisk er der kommet 8.000 ekstra arbejdspladser. Men de ligger jo ikke lige i centrum. Men det kan man selvfølgelig diskutere.